I dag skal vi se på en hel oksemørbrad. Hvordan får vi den pudset af og gjort klar til stegning? Og hvordan får vi tilberedt den, så den bliver god i begge ender? Den ene er jo meget tyk, og den anden er tynd. Prøv at se med her. Vi kigger først på undersiden af mørbraden. Der er jo ikke så meget at komme efter, den er pænt pudset af, men der sidder lige lidt her, som vi tager væk. Og lige sådan måske lige en lille smule her. Sådan. Der, hvor der rigtig er noget at komme efter, det er jo på oversiden her af mørbraden. Der sidder en tyk sene, som man ikke kan få mør i den korte tilberedningstid, som mørbraden skal have. Så den tager vi af, uden at få for meget af det gode kød med af. Så skal vi have den helt herned til. Og igen kan man jo bruge det her afpus, hvis man skal have lavet en lækker sovs til sin mørbrad. Der var lige en lille stribe tilbage her. Sådan. Så kommer der lidt mere her. Følger med kniven vandret hen langs med kødet. Der er en lille smule tilbage her. Det er også med. Sådan. Så kommer det jo an på, hvor nøjagtigt man vil have det gjort. Men her kan også tage en lille smule væk. Sådan. Så kan vi se her på mørbraden, at der er et mørbrad hoved heroppe, som er meget tykkere end det andet. Det kan man med fordel skære af, fordi det vil have en tilberedningstid, der er længere end midterstykket her. Og igen, så har vi en tynd spids til sidst på mørbraden, som skal have meget mindre tid. Så man kan få mange gode ting ud af en mørbrad. Man kan lave en chateaubriand på midten af stykket, man kan lave bøffer og medaljoner derhenad, eller man kan stege den som et helt stykke, men igen, så skal man dele det, så man får en ens tilberedningstid, en ens diameter igennem stykket, så det bliver færdigt på samme tid.